I begyndelsen af projektet satte Chris McDonald Skel Højskolen i gang med en sundere livsstil. Eleverne var blevet alt for sløve, og hverdagen var for stillesiddende. Så Chris indførte 30 minutters morgenmotion, smoothies til morgenmad og brain breaks, som er små motionspauser midt i timerne. Alt sammen for at forbedre elevernes kondition og koncentrationsevne. Hvis vi kan sørge for, at vores unge mennesker er glade, og vi kan sørge for, at de er i en bedre tilstand til at lære, det vil sige, at de er undervisningsparat, og samtidig vi kan danne nogle gode livsstilsvaner, det er en win-win-win. Og sådan jeg betragter situationen lige nu, halvvejs, de er super godt kørende. Eleverne i de ældste klasser har desuden afprøvet et nyt interaktivt motionsspil kaldet Geo. Okay, vi skal følge ham den. Børnene er delt op i hold og skal via GPS, internet og mobiltelefoner guide hinanden rundt til forskellige poster ude i naturen. I skal hen mod længdebanen. Motionen er ikke det eneste udbytte af Geo. Posterne er nemlig kædet sammen med skoleopgaver, som eleverne skal løse i fællesskab. Hvad er vigtigt for at lave motion? Ja, nu får vi lige lidt fart på. Der er altså kommet godt gang i Skel Højskolens nye sunde livsstil. Nu bliver det spændende at se, om der er synlige resultater, når eleverne skal testes næste gang.